Bella? Bella? Kan du lave en gammel dame? Kan du lave klokkeren? Kan du lave klokkeren, Isabella? Jeg kilder dig. Bella, kan du lave en chapling? Kan du lave en chapling? Det er en gammel dame. Det er armene bag og klokkeren, ja. Og Chaplin? Det er armene om på ryggen. Armen om på ryggen. Sådan, ja. Det er rigtigt. Det er en chapling. Chapling.